Og vi kom så første gang for 20 år siden, da vores børn, var de to piger, var små. Og nu er det jo så med kærester hele vejen rundt, og vi nyder det hver gang. Vi synes, det er fantastisk sted at rejse hen. Og maten her er helt fantastisk. Du får en nydelig frokost, oppsatt lunch, middag, hvor du både skal spise på restauranten og i Boman, som er en helt amazing opplevelse. Og ja, dyrene er jo en egen klasse for seg selv. Ja, altså dyrene, så ja, vi var jo så heldige, at vi fik set Big Five. Ja. Og det er jo en hel opplevelse i sig selv. Der er både dyr tæt på ranchen, der er aber, der løber rundt, der er, vi har fået set løver. Ja. Elefantfamilier og små babyer. Ja. Jamen, det har været helt fantastisk. Og det er sjovt at have pigernes kærester med. Det er første gang, alle tre mænd de er her. Og de er så heldige at se Big Five første gang. Det er jo fuldstændig fantastisk. Fuldstændig fantastisk. Mere end Big Five, der har været så mange fantastiske oplevelser. Han her var jo litt bekymret når det gjaldt security på kvelden, når man skal gå et frem og tilbake og sånne ting, men det gikk jo veldig greit da. Det har vært veldig trygt, og de har fulgt oss veldig bra, og kommet og hjulpet og alt sammen, så det har vært veldig bra sikkerhet. En stor, fin lykt. Ja. Det er nødvendig. Ja, og personalet er jo super venlig, super søde, rangerne, guidesene, kan meget. I enjoyed the dinner and the wine. Yeah. The wine was so good. Especially last night, we had this super wine here, it was really good. Så til alle der hjemme, vi anbefaler Nyhavn Safari til alle som er både store og små. I still remember when I lost my heart in Africa.